Hvad så sammen, inden vi går i gang med videoen, skal jeg lige hurtigt komme med en utrolig fed information faktisk. Jeg er blevet kontaktet af ejeren bag noget, der hedder onliga.dk. Det er altså en online sportsavis, kan man sige, inde på nettet. Men de har altså nu prøvet med noget lidt anderledes. De har altså lavet deres egen FIFA-turnering, deres egen FIFA-liga. Og for at komme med i ligaen, så skal man spille sådan en kvalifikation, hvor man egentlig møder hinanden på tværs i sådan en turnering, kan man godt sige. Og så kan man altså til sidst komme med i en kæmpe liga, hvor der er mulighed for at vinde kæmpe præmier også. Hvis der er noget for jer, jeg har i hvert fald læst lidt om det, lyder super fedt, og det er noget, jeg virkelig, virkelig gerne vil støtte op om. Også ham, der er ejeren bag onliga.dk, er en stor fan af min kanal, så jeg vil selvfølgelig gerne hjælpe ham, hvis det er. Så i hvert fald, jeg vil anbefale jer alle sammen, hvis I kunne tænke jer at spille FIFA, hvis I kunne tænke jer at spille noget competitive FIFA, noget lidt mere udfordrende, prøv at udfordre jer selv lidt, så kan man sige, så prøv at tilmelde jer. Det er en link til den i beskrivelsen. Det koster kun 25 kroner at være med, men lad nu, husk nu lige at læse reglerne omkring det osv., inden I bare melder jer til alt muligt. Bare så I alle sammen er klar over det. Der er link til det nede i beskrivelsen, hvor I kan læse alle reglerne, og hvor I også samtidig kan tilmelde jer. Jeg håber at se så mange af jer tilmelde jer som overhovedet muligt. Det er altså som sagt bare 25 kroner over MobilePay, så det er overhovedet ikke noget uoverskueligt for at gøre, at man kan tilmelde sig, kan man sige. Jeg håber, I overvejer det i hvert fald. Men over det, så vil jeg bare sige, nyd videoen. Hvad så allesammen? Velkommen til Krause FIFA, og velkommen langt om længe tilbage til Dortmund Karriere. Hvor har jeg glædet mig som et lille barn til at skovle den her episode her. Jeg ved, der er sikkert mange af jer derude, der også rigtig, rigtig gerne snart har vil se den her video her, og har ventet på den episode i så lang tid. Jeg er så ked af det, som I ved, så er jeg tilbage nu, og naturligvis fortsætter vi med Dortmund Karriere. For jer, der kan huske, hvad der skete sidst, hvis I ikke kan huske det, kan jeg nok anbefale lige at gå ind og tjekke den gamle episode 1 ud igen først i hvert fald. For jer, der ikke kan huske det, så er vi altså i finalen i den her lille agtige venskabskamp, altså den her sommerturnering her, vi er med i, inden sæsonen starter, den her preseason tournament, hvor vi altså er i finalen mod Porto. Vi kan se, det også, der ligger hårdt ud først med en chance, der bliver rettet af, og her er det altså også med Dembélé, der kommer foran 1-0 mod Porto. Efter 43 minutter spil, der havde altså ikke sket så forfærdeligt meget i kampen indtil videre, men det er et rigtig fint mål, det der er lidt heldigt, vi kommer igennem, men det er så godt lagt af, og Dembélé er bare iskold i den der, sparker den bare sten sikkert ind. Så har Porto en chance her lige på kanten af halvlejen igen. Der kæmpe chance, men også en fantastisk redning af vores målmand. Lidt heldigt, at de ikke får, hvad hedder det, udlignet der, men også, det ville være lidt ufortjent, hvis de var kommet på 1-1 der, fordi det er os, der har siddet på fuldstændig alting. Porto kommer fint ud til anden halvleg, faktisk får presset lidt på, og efter 60 minutter er altså dem, der kommer op til en chance her med Abubakar, og den her, den smækker han bare op i krogen, som var det ingenting, fuldstændig based, både i virkeligheden og altså også bestemt inde i spillet. Vi fortsætter Gonzalo Castro med bolden her, lige lidt finurligheder, ligger den videre til Dembélé, og Dembélé kan altså komme, hvad hedder det, op og score til 2-1 og blive dobbelt målscore. Desværre brænder han, men Kakawada er heldigvis til at samle op og score til 2-1. Vi kan se igen, det er faktisk fuldstændig næsten man til mål til 1-0, hvor Aubameyang lægger den af til Dembélé og skyder på mål. Den her gang er det Dembélé, godt nok ikke ham, der får målet, men som sagt er Kakawada lynhurtigt til at samle op, og han scorer altså til 2-1. Så vi laver lynhurtigt nogle udskiftninger, og vi får lige sat resten af spillerne ind, får nogle friske spillere ind til ligesom at få kørt den her sejr hjem, kan man sige. Men det skulle alligevel blive lidt spændende, fordi Suarez kommer op her, får en chance, rigtig fint taget i første omgang af Burki, og så bliver vi nødt til simpelthen bare at fyre den her bold ad helvede til. Vi kan komme på 3-1 dog. Dembélé spiller den stille og roligt rundt, der er ikke nogen grund til at tage chance, vi lige skal bare spille den køligt rundt. Fantastisk aflevering til Marco Reus, og hvordan han ikke sparker den der ind til 3-1, er mig en kæmpe gåde. Ellers rigtig, rigtig godt spillet. Her har vi vores indskifter Max Philipp, der står med bolden udefra, skyder udefra, men den ryger desværre lige over overlæggeren, og vi vinder altså 2-1. Så første trofæ i klubben, det er ikke noget specielt, det er den her European International Cup. Det er ikke noget stort, det er ikke noget, vi skal gøre noget ud af, men det er en sejr i sig selv, og det, altså, man kan sige, det er altid bedre at få en god start på sæsonen, i det mindste. Så det må være et godt tegn, også når det ikke betyder, at det er helt store som sådan. Men virkelig, virkelig, virkelig fantastisk start på sæsonen for os. Så vi kan altså se nogle fantastiske billeder her. Vi skal altså op. Shirley kan vi se i fokus. Der står og hopper. Står og er glad, fordi at vi har nemlig startet fantastisk op. Socrates, vores anfører, løfter trofæet. Og vi er altså mestrene. Så virkelig, virkelig fantastisk start. Så kan vi se her, der var altså noget bud på Marco Reus i sidste episode, mellem ham og Chelsea.
Det blev desværre ikke til noget. Sådan er det. Vi har dog et bud på Mark Barter 22,6 millioner fra Inter. Faktisk et virkelig, virkelig fornuftigt tilbud. Jeg kunne egentlig godt overveje at sige ja til den også. Vi sidder lige og overvejer den en lille smule. Tænker måske, om vi skal uddelegere den, og så sender vi den altså bare afsted til dem med det samme, som den er. Vi er nået til enighed, kan vi se, om en transfersum på 23,2 millioner. Så vi fik lige logget en lille smule mere ud af dem. En rigtig, rigtig fin transfersum, og vi siger altså bare ja til at sælge ham. Nu er især en anden spiller, vi har sat på transferlisten. Milan er interesseret i ham. Vi ved jo, i sommer var de ude og spendere en helvedes masse penge, og det er altså, de er altså også både her inde i FIFA også. Vi sender et lille hurtigt tilbud tilbage til dem, og ser, hvad de siger til det, og så leger vi altså også samtidig paslag ud til, jeg tror, det var Bolton eller Birmingham, det er noget, jeg ikke lige at se. Så kommer transferbomben. Prøv at tjekke det her. Chelsea byder 84,1 millioner på Pierre-Emerick Aubameyang. Sindssyg transfertilbud. Han er altså 28 år gammel. Virkelig, virkelig ved at være, altså 28 er ikke gammelt, men at give 85 millioner for en 28-årig spiller, som altså, du skal tænke på, han har ikke så forfærdeligt mange år endnu af sin fodboldkarriere. Virkelig sindssygt, at vi skal få nogle penge ud af ham her. Jeg prøver at sætte en lille smule op, bare lige for at se, om vi kan få lukket lidt mere ud af dem. Og så er vi samtidig nødt til enighed om salg af Nui Sahintase i Milan. 13,3 millioner, og det accepterer vi med det samme. Paslak er udlejet, og Mark Bartra er samtidig blevet solgt. Så der sker altså mange ting, og så er i klubben lige her i det her øjeblik. Og vi springer altså nu videre til lidt flere transfernyheder. Først har vi Marco Reus, 58,5 millioner bud fra Juventus. Vi er altså ikke helt færdige nu. Først var det Chelsea, hvor forhandlingen er brudt sammen. Det kan være, at vi får en mulighed for at sælge ham igen til Juventus. Jeg vil sige så meget, at hvis vi kan få den rigtige pris, så vil jeg gerne sælge Marco Reus. Vi starter altså med at byde først. Vi starter først med at byde 85 millioner, og så sælger vi altså ikke spilleren for mindre end 75 millioner. Sorry, 70 millioner sætter han ned til sidst. Hvilket jeg egentlig også synes er fair nok. Vi skal selv ud og kigge på spillere selvfølgelig. Vi skal også have nogen til klubben nu, når vi sælger så meget, som vi gør. Så vi kigger altså på en ung venstreback her. Alex Telles, som mange af jer nok kender, spillede Galatasaray før, er rykket til Porto nu. Og nu er det altså til, at vi skal prøve at hente ham til klubben. Vi starter med at byde 20 millioner, og så byder vi altså heller ikke mere end 25 millioner på ham. Så har jeg en lille hurtig, jeg lige speedet den her section op, fordi det er egentlig bare mig, der sidder og byder på en masse spillere, en masse angriber til klubben, basically. For hvis nu, at det er, at vi sælger Aubameyang, så skal vi jo have en ny angriber ind. Først Timo Werner byder vi på. Kevin Gamero byder vi på. Jeg vil ikke gøre så meget op i, hvad det er, jeg byder på. Det kan I bare lige hurtigt se for jer selv. Jeg vil ikke snakke så meget om det, fordi at vi fyrer egentlig bare alle de her transfertilbud afsted. Og så må vi se, hvad der sker til den tid med det i hvert fald. Vi kan se, at vi har en ung spiller her faktisk i Lautaro Martinez. Virkelig spændende talent fra Argentina. Ham prøver vi samtidig også at byde på. Og så byder vi altså også en gang på Marcus Rashford her. United stjernen kan man vist egentlig godt tillade sig at kalde ham efterhånden. Og det samme kan man også tillade sig at kalde Gabriel Jesus for den sags skyld. City stjernen her, den unge brasilianer, byder vi altså også samtidig på. Vi kan se, vi har altså fået accepteret tilbud på på Marcus Rashford. Vi skal bare sådan set byde ham en kontrakt. Så det sidder altså lige hurtigt at gøre med det samme her. Vi starter med en løn, tilbyde en løn på 50.000 euro og en maksimal løn på 100.000 euro. Så er der lidt flere lækre nyheder, fordi ham her, den unge spiller, Lautaro Martinez, igen en rigtig spændende spiller. Jeg vil virkelig gerne prøve at se, hvad jeg kan få ud af ham. De har altså accepteret vores transfertilbud på de her 10 millioner, tror jeg det var. Jeg er lige sprunget det her over, for jeg kom til at gå ind i den her transferforhandling, eller kontraktforhandling, cutscene. Det vi egentlig bare byder ham, det er en rolle som reservespiller i truppen. Kontraktlængden er på 5 år, ikke nogen købsklausul, og så selvfølgelig en kæmpe transferbonus sammen med noget løn. Og det går vi egentlig sådan set med til. Så vi går ind her, vi kan se, hvis vi, jeg er virkelig ked af, at jeg hoster hele tiden, sorry. Vi går ind, giver hånd, både med hans agent og med spilleren selv, naturligvis. Og så går vi altså lige ind og kigger på ham en gang her, fordi hans stats altså ikke for sjov. Først og fremmest, for at se en okay hurtig knægt i hvert fald. Decent pace, 79 acceleration og spurt. Og så har han altså samtidig 85 i styrke. Også virkelig fin, 72 afslutning i forhold til, han er 72 rated. Fine skudstats all around egentlig. Gør nok kun 2 stjerner skills, men det er fint nok. Han er 19 år gammel og ser altså ud til at være fantastisk for sin alder, så ham håber jeg virkelig, vi kan udvikle på, og jeg ser frem til at prøve at bruge ham noget mere i truppen. Så har vi Alex Telles her. De har altså accepteret bud på 23, tror jeg det var 0,5 millioner, eller det var i hvert fald bare 23 millioner, de har accepteret på ham. Så vi går selvfølgelig nok tilbyde ham en kontrakt. Girona FC har prøvet at sende et lejetilbud afsted på MMO, og det accepterer vi selvfølgelig bare. Bournemouth, de kommer lige en dag efter og igen tilbyder at låne ham, og igen, vi siger selvfølgelig bare ja, så må de selv finde ud af, så må han ligesom selv, spilleren selv finde ud af, hvor vil han helst hen. Så har vi altså nogle vilde nyheder her. 70 millioner Juventus. Og
også er altså blevet enige om en sum for Marco Reus. Og jeg sidder virkelig og kigger på den her i lang tid og tænker, 70 millioner for Marco Reus, det er mange penge for en 28-årig, der måske ikke har særlig stort potentiale endnu, men jeg ved virkelig ikke, hvad jeg gør med ham. Han er stadig en kæmpe karakter i klubben, så den skal jeg altså lige have lidt tid til at tænke over. I stedet hopper vi altså hurtigt ind i en kamp mod Manchester City her. Grunden til, at jeg lige hurtigt viser holdopstillingen på den her måde, er faktisk fordi, jeg glemte at gøre det inden. Så jeg lige pauser kampen her. Vi kan se, at vi har en ung spiller som Andreas Christensen inden. Vi har nogle fine spillere på bænken selvfølgelig, ellers så stiller vi faktisk bare op i mere eller mindre vores standard formation. Så vi skal altså møde City. Kæmpe kamp her, og det er altså Aubameyang, der får chancen efter blot 14 minutter spillet, men brænder desværre, og den står altså 0-0. Her er det rigtig fint spillet af City, vi kan ikke rigtig få taget bolden fra dem, der er ikke offside på Aguero, der dribler fantastisk inde i feltet, så han er så god til den lille argentiner, og så sparker den altså op i krogen, og den står altså 1-0 til Manchester City. Uheldig start for os, vi kunne egentlig godt have kommet foran noget før, det skal vi selvfølgelig bare lære at udnytte, men vi giver selvfølgelig ikke op. Gonzalo Castro her, fin plads, men det der skud der, det skal altså mange, det mangler altså lidt kvalitet for Wallace Bravo inde på kassen. Vi går altså ind her til noget, til halvlejen her, hvor vi egentlig prøver at lave lidt om på vores holdopstilling. Vi prøver at skifte til en 4-2-2-2 i stedet for, hvor vi kører Aubameyang og Reus på toppen faktisk, som kunne være virkelig spændende. Og så har vi Dembélé og Götze på offensiv midtbanen, og så selvfølgelig Castro og Dembélé som de to defensive midtbanespillere. Og Monique, det er efter 7 minutter spil i anden halvleg, altså giver pote. Lækkert spil. Jeg mener, det var Marco Reus videre til Aubameyang, og Aubameyang sparker altså den der ind og udligner til et virkelig fint start på anden halvleg. Og vi har altså fået lidt blod på tanden. Vi kan se, at Andreas Christensen vinder bolden fint nede på egen banehalvdel. Vi løber hurtigt op her. Dembélé fyrer den der bold op på overliggeren, men desværre mangler den lige det sidste for at gå ind. Det var ellers et fantastisk skud, han fik fyret afsted. Så har vi om en City med en chance her. Rigtig fint dribler af Carl Walker. Aguero kommer ind i feltet her. Vi får lige clearet bolden, og så fyrer jeg Touré altså bare kanonen afsted, som vi ved, han kan udefra. Men heldigvis er Bürki på plads inde i målet. Vi får en chance her. 89 minutter er der spillet. Indlæg fra Dembélé ind til Götze, og han hætter bolden lige forbi stolpen, ligesom vi rammer 90 minut market, og så bliver det altså ikke til mere i den her kamp her. Fint resultat, det er overhovedet ikke det. City var en utrolig svær modstander, og det var besværligt at spille mod dem, men jeg føler virkelig bare, at vi kunne få med ud af det. Vi havde altså nogle virkelig, virkelig gode chancer, og det skal vi altså bare lære at gøre mere ud af i fremtiden, hvis vi skal have alle 3 point i sådan en kamp her. Men bestemt ikke en dårlig start. 1 point i sæsonen mod City. Det har det sådan set fint med. Det er en fin start. Vi får 1 point. Kommer lige i gang for at prøve nogle lidt forskellige formationer af, og så videre. Men i hvert fald, udover det, så er det altså det for den her episode af Dortmund Karriere. Episode 3 skal nok... Den skal nok komme ud inden for den næste uges tid, i stedet for at I venter 3 måneder på den. Bare roligt. Men i hvert fald, andet er der ikke at sige end tusind tak, fordi at I som alle sammen, hvis I nød videoen, så glem selvfølgelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe til YouTube mere. Og vi ses.